Goddag sammen. Det er i dag den 18. marts. Klokken den er halv 11 lige nu, og jeg har lige siddet og redigeret resten af videoen, der var ganske godt komme op i dag. Mig og jeg skal sidde til træning nu. Vi skal lige op i faktor hurtigt for at få en ekstra. Det er også det første, jeg vil spise i dag. Så det bliver en eller anden form for fast træning. Grunden til at gøre det, at jeg som sagt skubber mine kalorier senere på dagen, så jeg har flere kalorier at spise senere på dagen. Der er meget sådan, at jeg skal ud og spise senere, vil jeg gerne have så mange kalorier tilbage som muligt. I dag er også min refeed dag, så jeg kommer til at spise rigtig mange kulhydrater, men ikke særlig meget fedt. Jeg skal nok fortælle jer macros senere. Jeg har tre par af mine Pink Converse, så tog jeg lige et nyt par, fordi for de andre, jeg har brugt rigtig, rigtig meget, har sådan cirkler rundt om logoet og plamager af salt fra sved, så de skal lige vaskes i morgen i en vaskemaskine, så forhåbentlig er det væk. Men i dag, der tager vi lige et spritny, smukt pink Pink Converse. You pawn a burning body, fake plastic smile. Utrolig fed sang, hvis man rigtig godt kan lide dødsmetal. Men det er, vi skal snakke om i denne video. Vi skal faktisk snakke om stivyder. Og det er noget, jeg har gået og tænkt over, både i dag og i går, efter at have siddet lidt på Instagram og kigget lidt på nogle forskellige atleter, ikke kun fra Danmark, men også fra udlandet, og se, hvor mange, der claimer natty, uden at være det. Så er der måske nogen, der spørger om, hvorfor du ved ikke, om han er på halv eller hun er på stivyder eller noget. Nej, det gør jeg jo egentlig ikke, men der er nogle forskellige ting, man kan kigge på, for at se, om de er på stivyder eller ej. Og det overrasker mig meget, hvor mange, der egentlig claimer natty, sådan, uden at være det. Og det kan jo selvfølgelig have noget med at gøre med, at der er et tabu omkring det, og hvis man tager stivyder, så er man bare en taber, der ikke, man kan sige, kan presse hårdt nok, eller nogle andre ting, men det er selvfølgelig ikke altid the case. Sådan er det i hvert fald for nogen, men jeg vil snakke lidt smule om stivyder. Og mit forhold til den, det lyder som om jeg tager dem. Det gør jeg ikke. Hvis der er nogen, der tror dem, at jeg tager sted, det gør jeg ikke. Og det er sådan helt åbenhjertet. Hvis jeg nogensinde skulle tage stivyder, så tror jeg sgu egentlig, jeg ville sige det. Jeg har en eller anden grundtanke om det, at hvis jeg skulle tage det, så ville... Jeg vil egentlig hellere sige det, fordi hvis man er åben omkring det, og der er en eller anden form for accept omkring, at ham der, han er på steder, alle ved det, han snakker selv om det, lidt ala Rich Piana-agtigt. Der er jo heller ikke nogen, der står og siger, ham der, han, det er du fucking noget. Altså, jeg vil i hvert fald sige det, fordi der er en, folk vil nok have en mere accept i forhold til omkring, at jeg vil tage stivyder. Og så tror jeg bare, at der det der med det der bagtælleri omkring alle mulige pis, omkring stivyder, og han er godt nok blevet stor ham der, og kan man gøre det naturligt, og alle de der spørgsmål, man kan stille til folk, der er natte eller ej, uden at vide det, vil nok ikke komme på banen, hvis man ved personen er på stivyder, og han faktisk snakker om at være på stivyder. Så det var sådan lige hurtig ting lige at snakke om stivyder. Jeg siger som sagt, at jeg er på stivyder, det er jeg heller ikke. Jeg siger heller ikke, at jeg aldrig skal stivyder. Tag stivyder. Men jeg siger heller ikke, at jeg aldrig har tænkt på det eller noget. Dog har jeg så en eller anden form for plan omkring det. Hvis jeg nogensinde skulle tage det, skulle det nok være på et eller andet tidspunkt, hvor min naturlige grænse er nået. Hvilket nok er om en 6-8 år, minimum i hvert fald. Der skal i hvert fald 10 års naturlig træning, før man nogensinde er tæt på sit naturlige max. Og så vil det være på et tidspunkt, hvis jeg nogensinde kommer på det niveau, i forhold til konkurrence og i forhold til bodybuilding, at man kommer til et niveau, hvor man er nødt til det, nødt til at tage det. Og hvis man tror, at altså nogle professionelle bodybuildere, nu snakker vi bodybuildere, jeg er ikke lige så stor, man kan sige, jeg har ikke lige så stor viden omkring mensfysik og stivyder, men i hvert fald bodybuilding og være en pro-atlet, så er der næsten ingen chance for, at personen ikke er på steder eller ikke er naturlig. Så hvis man når til et sted, hvor man bliver professionel, eller hvor man er nødt til at tage det, så kan jeg også godt finde på at tage det. Ikke at jeg ikke vil holde det tilbage, jeg vil stadig sige det, og det synes jeg ikke, man skal holde styr på, som sagt, eller man kan sige, holde tilbage på eller noget. Men ja, det var egentlig bare mine takes på stivyder. Det var bare lige en hurtig ramble. Håber I nyt videoen videre.
Og så håber jeg, at vi nyder resten af videoen. Jeg fik ikke rigtig snakket om træning, men hvis det er noget, jeg gerne vil have at snakke lidt mere om, så skriv endelig en kommentar, og skriv endelig en kommentar om ting, jeg kan snakke om under commentaries. For jeg føler lidt, at jeg har ingen emner at snakke om. Så kommentar, om det er om ernæring, træning eller noget, bare skriv kommentar. Det hjælper mig meget mere, jeg tror. Først gjorde du at komme hjem, det var at sætte den video redigeret i morges, eller den video er sat til at render i morges til at uploade. Den vil komme op klokken 14. I dag sov om ind 20 minutter. Jeg vil gå og lave noget mad nu. Jeg skal drikke ind af de der XLS shakes med 50 gram protein og 20 gram kulhydrat. Så skal jeg have en smule surøræg, som er for at få noget ekstra protein, og så skal jeg også lige have noget til det, Sonja. Så det vil være min morgenmad, kan man sige, i hvert fald det første faste føde, jeg får i dag. Udover den ekstra, som har, man kan sige, 60 gram kulhydrat i morges. Der er også nogen, der spørger, hvorfor jeg drikker en egentlig drikke med så meget sukker i, når jeg skal træne. Men det er mest fordi, at den giver mig en anden form for energi, end for eksempel koffein vil. Det giver mig det der boost i form af noget hurtigt sukker, og så hjælper det også med at få et ekstra godt pump, og så smager det pisse godt. Så det er det grund til, at jeg i hvert fald drikker den lige før træning, og det er mest energien, jeg drikker det bare, når jeg drikker den midt på dagen. Mig og Søren har brugt de sidste par timer, efter vi kom med på træning, for at finde ud af, hvad vi nu har tænkt os at gøre. Det var egentlig meningen, at vi skulle være ude og spise i dag, men det vælger vi at gøre i morgen i stedet for, fordi vi fandt sådan en deal med et mexicansk mad ad libitum, som de fleste nok ved betyder, at man kan spise så meget, man har lyst til. Så det regner vi at gøre i morgen. Det betyder også, at jeg har min refeed dag i morgen i stedet for. I stedet for i dag, jeg har kun spist, jeg har spist 800 kalorier i dag, så jeg har ikke spist særlig meget i dag. Hvilket som sagt var meningen, fordi jeg troede, jeg skulle have min refeed dag i dag, så. Men det er der ikke noget galt med, så nu spiser jeg bare noget kød og bønner i stedet for. Jeg vil se til på at ramme de macros, jeg nu skal ramme, men ellers er det også helt fint. Og sådan er det nogle gange, når man cutter, fordi man ikke rigtig enten har mulighed for, eller kan, eller et eller andet. Det er i hvert fald helt okay at gøre nogle gange, når man cutter, men ikke altid. Skrøjt sig til sine macros. Nogle ting skal gøres. Og hjemme hos os, der er det at vaske køkkenet. Så det vil jeg gøre nu, mens jeg lytter til noget fedt i stedet. Så er vi på vej ned i Fakta lige nu. Vi skal som sagt købe ind til noget kød og bønner. Ja, det er faktisk ikke mere sagt, men vi skal i hvert fald købe bønner. Ja, vi skal have en masse kød, der er på tilbud, bønner, alle de der lækre ting. Så forhåbentlig kan jeg få den så low fat som muligt, så jeg kan spise så meget som muligt. Og så regner med at købe en eller anden lille form for dessert. Always. Sådan ligger jeg og sover, og vi har bare så set noget mentalist, spist noget aftensmad. Hyggeligt. Jeg vil jo ikke fortælle mine macros efter aftensmaden. Jeg spiste 400 gram kødbønner, som står lige her. Jeg spiste 50 gram majschips, tortillas, whatever you wanna call it. Og 200 gram creme fraiche med 18% fedt.
Det lyder rigtig meget, men det er ikke så godt. Min macros nu er 193 fedt. Jeg er 13 gram over det. 285 kulhydrat. Der er jeg rigtig langt fra, men det var fordi i det her kød, man bare ikke super meget kulhydrat. Og så er jeg på 79 fedt, hvor jeg er 9 gram over. Men ja, jeg har gået en lille smule over min fedt for at gå en lille smule rundt om min kulhydrat. Så det er min macros for dag. Jeg skal lige have drukket sådan en Excel-less shake den, for jeg, er færdig med min mad dag. Og så i morgen har jeg den her store mængde kalorier inden jeg går i seng, altså man kan sige sen om aftenen. Vil den forhåbentlig hjælpe på min bentræning i morgen tidlig. Et hurtigt tip, hvis når I er på cutter og skal have en eller anden form for cheat day eller cheat meal eller et eller andet. Hvis I træner om aftenen, så spiser det om morgenen. Og hvis I træner om morgenen, så spiser det aftenen før. Så vil den store mængde kalorier, I spiser, hjælpe jeres træning og give et ekstra godt pump. Så lidt hurtigt tip. Ellers tror jeg bare at sige, mange tak for det, jeg er med. Hej.